Hej Jeanette. Hej. Tillykke med den store sejr. Tak. Hvad siger du til indsatsen i dag? Jeg synes, vi gjorde det godt. Og ja, altså vi spillede ikke så godt de første par minutter, vi skulle lige i gang. Men ellers synes jeg, vi gjorde det rigtig godt senere. Var du tilfreds med din egen indsats? Nej, ikke helt. Det ved jeg ikke. Jeg kunne have gjort det bedre. Hvad kunne du have gjort bedre? Scoret på mine chancer. Dem var der ret mange af. Og hvordan ser du turneringen fremover? Jeg håber, at vi går videre. Og så ser jeg bare frem til, at vi skal kæmpe i næste kamp, og så vinde den, og så videre. Ja, og held og lykke frem i turneringen. Tak, tak for det.